Rasmus Fester, sådan fysisk så vi trætte og tunge ud i dag. Hvad gik galt? Vi møder et sønderjyske hold, som er rigtig dygtige og rigtig fysisk stærke og rigtig gode til at slå kampen i stykker. Jeg tror ikke sammenlagt, der bliver spillet mere end 40 minutters fodbold i dag. De tager meget tid på deres standarder og er rigtig gode i duellerne. Og det kan man jo sige, at det vidste vi jo sådan set godt. Så må vi også bare erkende, at vi ikke formår dem op for det. Vi formår heller ikke at skabe noget frem af banen og holde bolden i mere end 10-12 sekunder, tror jeg. Og det var egentlig i dag, der skulle have været point på kontoen. Hvordan skal vi rejse os efter i den nederlag? Ja, det er svært at se her i nederlagets skumringstid her lige efter kampen er flot af. Men vi må se, om vi kan finde noget positivt frem omkring kampen i dag. Og så arbejde videre mod den pokalkamp, vi har på onsdag, og så kampen igen mod OB, fordi vi har stadigvæk 14 kampe tilbage, og indsatsen i dag er forhåbentlig ikke et mål for foråret. Nej, fordi pokalkvartfinalen, er det den, vi kan bruge til at rejse os eventuelt? Ja, så altså lige nu der vil man jo gerne vise, at man er bedre end det, man lige har leveret. Og jeg håber da, at vi har en god mulighed, og tror på, at vi har en god mulighed i kvartfinalen mod Brøndshøj. Og den skal vi selvfølgelig bruge positivt til ikke mindst at vinde og også at få den her kamp ud af systemet. Tak skal du have. Varsågod.